Hvis jeg var en mand, ville jeg altid spille på de bedste baner. Hvis jeg var en mand, så ville alle vide, at jeg spiller i FC Barcelona. Hvis jeg var en mand, ville du vide, at jeg har scoret verdens bedste mål 2 gange. Hvis jeg var en mand, ville jeg have en opsparing efter min karriere. Hvis jeg var en mand, så havde jeg råd til at flytte hjemmefra. Hvis jeg var en mand, så havde min studievejleder ikke grinet af mig, da jeg sagde, at jeg ville være professionel fodboldspiller. Hvis jeg var en mand, ville du vide, at vi kan vinde medaljer til EM.